Eivind Jensen, som har lavet denne film, var selv i modstandsbevægelsen i Svendborg. Også i Skårup hjalp han med at lave fotografier af os, som vi skulle bruge i vores falske legitimationskort. De unge, der medvirker i denne film, var alle elever på Skårup Statsseminarium og naturligvis selv med i modstandsbevægelsen. Den er optaget kort efter befrielsen i juli måned 1945. Det er Jesper, der nu som 70-årig indtaler teksten til denne gamle film. Billederne her er optaget i Husflidsskolen, der lå ude ved Nyborg Landevej i Skårup. Da havde de lokale modstandsgrupper hovedkvarter gennem hele sommeren 1945. Forrest i billedet til venstre står Laurits Møller, der var forvalter på Klingstrup Hovedgård. Seminariegrupperne lavede i alt en snes jernbanesprængninger ved Holmdrup Huse, ved Vejstrup og ude i Åre. Vi er her ude ved landevejen, lige over for Husflidsskolen. 3 af vores kammerater er trukket i tyske uniformer, og scenen skal vise, at lokale piger skal forsøge at distrahere de tyske soldater, så sabotørerne kan køre uantastet forbi. Så er vi kommet ud i Vejstrupdalen og skal til at lægge bomber ud. Ved jernbanesabotage vil man ikke ret gerne i direkte kontakt med tyskerne, for det kunne blandt andet udløse tyske hævnaktioner på helt sagesløse personer. Så man kan ikke sige, at situationen her er helt realistisk. Vi havde 2 slags sprængstof, Nobels 808 og PE nummer 2. Vi kaldte det på grund af lugten for marcipan. Det var stødsikkert og således ufarligt, så længe det ikke var monteret med hverken detonatorer eller forladning. Vi måtte læse os til, hvordan det skulle bruges. Der var ingen, der instruerede os i noget. Efter krigen brugte nogen af os vores lager af sprængstof til at tænde op med i kakkelovnen. Det brændte godt, og vores tørv var jo våde. Denne Cortex-lunte kaldte vi lynlunden. I samme øjeblik, den blev antændt, eksploderede alle de bomber, som den var forbundet med. Almindeligvis ville man antænde en bombe til jernbanesabotage med en tidsblyant. Det var godt for os at kunne komme længst muligt væk, inden bomberne gik af. Alt efter typen af tidsblyant kunne man forsinke antændelsen fra 10 minutter og op til mange timer.
Her er bomberne forbundet med Cortex-lunte. Så de vil gå af i samme øjeblik, de bliver antændt. Selve antændelsen laver vi imidlertid i denne gang med en sortkrudtlunte, Pickford, som vi kaldte den. Den brænder med en hastighed af ca. 1 cm per sekund. En pakke sprængstof på 224 gram var nok til at slå en jernbaneskinner over med. Lagde man bomben ved en skinnesamling, ødelagde en enkelt sprængning 2 skinner. Alt det grej, vi brugte til sprængninger, var også med i de containere, som Royal Air Force kastede ned til os. Jesper bruger den 9 mm Browning-pistol, som vi i den sidste del af besættelsen modtog en hel del af. Og her har vi Stengun, den effektive engelske maskinpistol, meget enkel i sin konstruktion. Det er stationsforstander Olsen fra Skårup. Scenen skal vise tyskernes utilfredshed med, at toget ikke kan komme videre, men det kan stationsforstander Olsen i Skårup jo ikke rigtig gøre noget ved. Vores kompagnichef Svend Jakob, som han blev kaldt, hører her på den danske radio fra London, er det mon også i nat. Nedkastningerne af våben skete i sagens natur om natten. Tyskernes lytteposter fandt hurtigt frem til nedkastningsstedet. Det drejer sig derfor om at få containerne væk fra pladsen, så at sige omgående. Og det var farlige opgaver. Og hvor kunne man få de 2-3 tons forsyninger per nedkastning opbevaret, indtil man kunne udpakke det og senere få det fordelt? Familien Schøtz Christensen, Klingstrup Hovedgård, havde helt betingelsesløst stillet såvel skove som marker til rådighed som gemmesteder for våben. Set i tilbageblik var det en helt enestående indsats, de her med stor risiko for både liv og ejendom ydede i kampen for Danmarks befrielse fra den tyske besættelse. Som de helt unge mennesker, vi fra seminariet jo var, god fysisk form og uafhængig af familie, blev vi meget ofte bedt om at stille med folk til selve våbenmodtagelserne, og nu oftere til den efterfølgende udpakning af containere og fordeling af indholdet. En del af våbnene gik til Odense og Nyborg, men naturligvis også til Svendborg. Var det moni denne gang? I begyndelsen fik vi ofte den lille lette US-karabin, indpakket i rødligt plastik, et materiale vi dengang end ikke anede hvad var.
Geværerne var indfedtet og indpakket, så de kunne ligge i vand i måneder, om det skulle være. Senere modtog vi meget sprængstof, mange maskinpistoler, nogle revolver og pistoler. Vi må videre. Denne gang er det forsøg på at vise sabotage af en fabrik. Det er igen den samme gruppe fra seminariet, som her laver bomber, og Laurits Møller fra Klikstrup er også med. Optagelserne finder sted på elektricitetsværket i Svendborg. Situationen er faktisk meget realistisk skildret. Der er jo altid vagter på, når der bliver fremstillet produkter til tyskerne på danske fabrikker. Og der var ikke nogen vej udenom. De måtte overmandes og uskadeliggøres. Måske skal vi benytte lejligheden til at præsentere nogle af aktørerne ved deres rigtige navne. Det er Asbjørn Pilskov, Carlotte Meyer i tysk uniform, det er Jesper Anders Poulsen. Gunnar Hansen kommer med en af de store bomber. Billederne her er ikke autentiske fra Svendborg. Det siges at være fra radiofabrikken Always i København, som blev saboteret. Her er London, BBC sender til Danmark. Sammenbruddet i Nordtyskland er komplet. Englænderne rapporteres ved den danske grænse. Kiel og Flensborg er erklæret for åbne byer. I dette øjeblik meddeles det, at Montgomery har oplyst, at de tyske tropper i Holland, Nordvesttyskland og i Danmark har overgivet sig.